Nu skal vi til at anrette de 3 snacks. Den første snack, det er de her små krystader, sprøde krystader. Så tager vi vores friskostcreme med dild. Kommer en lille smule ned i hver krystade. Så har vi vores salat på jomfruhummer, som vi lige topper af med. Den næste snack, det er de her små krammerhus med ørredsalat. Røget ørredsalat sprøjter jeg ind i krammerhusene med en lille smule top på. Og så drysser jeg med lidt ristet sesam. Jeg synes, det er en god idé at anrette dem i en lille smule korn, hvis man har det, så de ligesom kan stå og se fine ud. Den sidste snack, det er vores persillechips her. Jeg tager forsigtigt, der ligger de her sprøde persillechips. Så tager jeg vores persillecreme og kører henover, sådan i zigzag. Det kan være en god idé at klippe et meget lille hul i posen, så man ikke får alt for tykke striber, så ser det bedst ud. Det næste vi skal have på, det er lidt kaviar her til sidst. Så jeg fordeler lidt rundt omkring på chipsen. Og så er de klar til forsigtigt at blive løftet over på tallerkenen. Det var de 3 snacks. Velbekomme.